I den mangfoldige og multikulturelle engelske hovedstad London bor en dansk skodesigner. Hun hedder Nanna Liv. Ligesom de helt store skodesignere laver hun sine sko som små kunstværker, men vil ikke af den grund gå på kompromis med skoenes komfort. Nanna Liv har startet firmaet og skomærket Zaragoza, og hendes speciale er stiletter. Inspirationen til designet kommer fra hendes omgivelser. London er helt sikkert en stor inspirationskilde for mig. Jeg blev ekstremt inspireret af arkitekturen. Jeg blev meget inspireret af farverne. Og det, der er så fedt ved London, det er, at den er så forskellig. Men det, jeg blev inspireret til, essensen af det er alle de indtryk, jeg har fået i løbet af den periode op til, at jeg designer en kollektion. Og det samler sig og lærer sig simpelthen bare i mig, ikke? Og det er ligesom det, jeg bruger alle de sansindtryk, jeg har haft. Det kan være en følelse, noget har skabt. Det kan være noget, jeg har set på en bygning, et eller andet vildt fedt med et mønster. Eller det kan være noget så simpelt som bare havet. For eksempel har jeg lavet en af de første stiletter, som er inspireret ud fra havets bølger. Og hvordan kommer man så lige på at lave en stilet ud fra det, ikke? Det er, at man bliver ved med at tegne indtil, at man får den følelse. Det er, hvordan man gerne vil have det til at se ud visuelt, at det kommer ned på papir og kommer ud i produktion. Det, der skete med mine fødder, det var, at jeg fik blodvabler på mine fødder. Jeg fik rigtig ondt i min forfod. Neden under foden hævede den op. Når jeg lå og sov, så kunne jeg mærke, at det arbejdede rigtig meget. Og jeg havde blister om bagpå. Til sidst i løbet af dagen, så havde jeg også ondt i min lænd, og min knæ havde jeg ondt i. Og jeg tror, det har været, at stå i en position, som ikke er rigtig for min krop. Så begyndte jeg at lave noget research på det, og prøve at finde ud af, hvad mærker er der på markedet lige nu, som forener noget, der er komfortablere på, men også ser sexet ud og er til en målgruppe som mig selv. Og jeg kunne bare ikke finde noget. Jeg havde kigget på nettet. Jeg tænkte, i USA må de have et eller andet. Der må være et eller andet land, der har et eller andet, jeg ikke har set før. Jeg kunne ingenting finde. Da jeg så begynder at lave det her research, blev jeg jo ekstremt nysgerrig omkring, hvem er det, der går ud og laver de her stiletter? Hvem er det, der laver noget, der er super sexet, men overhovedet ikke tænker komforten ind i det? Og det var bare mænd og mænd og mænd og mænd og mænd. Og mænd designer jo rigtig meget ud fra sexiness, fordi stiletten er jo for dem noget, der er sexet. Men det er jo også kvinder, der skal have den på. Så jeg satte mig simpelthen for at lære anatomien med fødder og med kroppen og forstå, hvad der sker nede i foden. Så alt det sådan ret nørdet, satte jeg mig for at lære. Jeg læste en masse bøger. Og da jeg så ligesom havde fået den viden etableret, så kontaktede jeg nogle af de allermest førende fodlæger og nogle ingeniører, som kunne hjælpe mig med at afklare noget om, hvorfor havde man ikke arbejdet med et specielt materiale, eller hvorfor havde man ikke gjort et eller andet konkret inden for sko i henseende til komforten. Efter 2,5 års grundig research var Nanna klar med sin første kollektion af stiletter, der både er kunstneriske og komfortable. Så man kan se, at her oppe i hælen, der er den rigtig blød, og den ligesom skubber tilbage, når jeg rører ved den. Og der ligger simpelthen en luftlomme med et fibermateriale i. Det skum, som vi blandt andet har brugt i sålerne, der er 3 forskellige lag. Et af dem, det er noget, der hedder Peron Memory Foam. Og det er brugt af NASA, faktisk udviklet af NASA, til deres rumdragter heroppe i hjelmene, hvor det skal lukke rigtig tæt, men samtidig skal være isolerende for dem. Man har ikke set det før, men det er simpelthen noget, jeg har fundet ud af sammen med de ingeniører, jeg har arbejdet med. Jeg følte virkelig, at jeg var på så stor en mission, ikke bare for mig selv, men for andre kvinder også, at det her, det skal kunne lade sig gøre. Det her, det bliver nødt til at kunne lade sig gøre. Jeg har flyttet vægten fra forfoden over på hælen, simpelthen for at skabe mere komfort. Og normalt så ligger helt op til 86% på forfoden, hvor i mine stiletter, der ligger det på 36-57%. Du fordeler vægten meget mere ud over hele foden. Du kommer til at have en meget mere afslappet holdning i og med, at du føler presset ligeligt fordelt på din fod. Og i og med, at der så ligger en sål indeni, der er lavet af forskellige skummaterialer og luftmateriale, jamen så giver det dig den her bløde bounce-back-effekt, ligesom når du har træningssko på. Og det gør, at du føler, at det er meget skønnere at stå på.